Hej og velkommen til Fitness.dk. Mit navn er Troels Seberg, og jeg vil fremvise en øvelse for jer, hvor vi skal ind og arbejde med vores rygmuskler, vores biceps og bagsiden af skulderen. Det, der er vigtigt i den her øvelse her, det er, at vi står med ret ryg. Vores albuer, når vi trækker, kommer ikke over vores skulderhøjde, og vi spænder op igennem hele kroppen. Sørg for, at elastikken den er nogenlunde lige ud for din armposition, skulderposition. Herfra trækker vi elastikken tilbage. Sørg for at samle dine skulderblade om på ryggen, hver gang du trækker. God træning.